Velkommen til Jonas Vestergaards scoretips. Det er en ny del af programmet her. I dag vil jeg så fortælle om, hvordan man scorer en pige. Ja, det er en meget god idé først at vise dem, hvor meget du kan lide dem, ikke? Og hvor meget du elsker dem. Så er det rigtig godt, hvis du bliver venner med dem, fordi det hjælper til. Altså, hvis jeg nu skal fortælle en lille historie, så havde jeg engang en flirt med en, der hedder Laura Lindholm Thy. Det var en kold september eller novemberdag. Vi sad ude og havde noget gruppearbejde. Og så var det sådan, så hun virker sådan, som hun godt kunne lide mig, ikke? Og det kunne jeg kunne også godt lide hende. Og så skrev hun til mig over Facebook, jeg tror, jeg er ved at blive lidt lun på dig. Og så sagde jeg, ej, hvor dejligt. Og så havde vi en flirt sammen, og det var en dejlig tid. Indtil at jeg på et tidspunkt, 2 uger efter, flirtede med 4 piger på en gang. Og der var det bare, shit happens. Det var slut. Det var ikke særlig godt. Jeg blev selv meget ked af det, efter at det skete. Det var meget hårdt for mig, når sådan noget sker. Og det kunne jeg ikke så godt lide, men jeg har heldigvis fundet en ny, så det er jo fint nok. Og den person kan jeg rigtig godt lide, men det var ellers meget dejligt tid med Laura Lindholm Thy.